Kæreste Elsa, eller hvem der måtte finde dette brev. Min besætning og jeg, Admiral Skram på fregatten Jylland, er under angreb af nådeløse pirater, og kanonkugler brager gennem skibets ydre. I denne flaske finder du kortet til skatten mod øst. Dette er det sidste bevis på dens eksistens, og uden det er vores rigdom tabt for evigt. Jeg ved ikke, om vi overlever denne gang, men vi vil kæmpe til det sidste. Tilbage til kanonerne! Kæmp for hvad jeg kært! Hold fast! Sømænd, jeg går op og kæmper. Nu har I ansvaret for kanondækket. Jeg vil beskytte dette skib med mit liv. Se nu der. Vi kigger igen. Han skal komme alle turister væk. Hele tiden. Så må han noget hjælp. Hvorfor tager han ikke den medicin, han har fået? Der er grund til, at han har fået den. Elsa!